Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi spille Crossbar Challenge, og vi har 3 mål. Det lille mål giver 1, det næste, det 5-målet giver 2, og det 7-målet giver 3 point. Ja. Og vi har 5 skud hver, og så er det jo bare den, der får flest point, der vinder. Som kendt miniko. Fuck et lorteskud. Rip. Der Må jeg se? skal nogle vandre på. Mens tøsen lige tager nogle vanter på, så... Vi er pisse koldt. Skal det ikke komme til? Og tøsen rammer sgu heller ikke. Hva? Ja. Og så skal den lige ramme der. Nej, det går så. En anden. Skide godt. Kør. Hej Markus. 3 fucking point, mand. Fuck, du er også heldig. Det er... Og så skal du kræfte med 3-2. Hvad ramte du? Hvis jeg rammer nu, så har jeg vundet lige meget hvad. Han rammer Zuma. Hvad fuck er dig? Jeg har fucking vundet igen. Hvad fuck var det, du ramte? Jeg har vundet lige meget hvad, men Magnus vil gerne skyde, så ja, han rammer heller ikke der. Det var alt for den her video. Jeg håber, I nåede den. Husk at like, kommentere og subscribe. Og så ses vi bare i en anden video. Hej.